Vi skal æderbank med hygge os til transportmessen. Fra den Jeg 3. til den 5. mikrofonen. Ja, i Herning. På torsdag åbner dørene til transportmessen, og jeg tænker, at vi lige skal tage et kig rundt i hallerne og se, hvor langt de er. Vi er kommet ind i hal D, og der kan jeg jo se, der er jo allerede trillet masser af lastbiler ind. Og jeg faldt lige over den her kæmpe store Scania-lastbil. Prøv at se, om den er åben. Det er den. Altså, nu bruger jeg jo tit min etværelseslejlighed i Aarhus. Det er godt nok tæt på. Det er der, vi er, størrelsesmæssigt af kabinen. I hal D, der finder du næsten alle de store lastbilmærker. Der er der blandt andet ESA, de har en DAF med. Magen, Mercedes, Iveco. Så vi kommer ind i hal C, som er spise- og aktivitetssalg. Og herinde vil du kunne finde showtrucks, Gulager. Han kommer, og så kommer også en masse andre fede showtrucks. Og Max Hunt, han er her selvfølgelig også, og han har en kæmpe DJ-pult med. Til at være en scene, kommer til at være en skærm, og skal vi lige se, om vi kan finde ham. Vi skal æderbank med hygge os til transportmessen. Fra den 3. til den 5. mikrofonen. Ja, i Herning. Min stand, det er der, det sker. I hal C, for fanden. Her har vi RC Trucks med deres landskab, de er ved at bygge op mini-lastbiler og mini-alting. Så er vi kommet i hal E, hvor der er lastbiler, kraner og opbygninger. Virkelig spændende herinde. Det er Renault, de har gang i en kæmpe standopbygning. Man skal komme ned for at se det. Men det indebærer i hvert fald en masse sand. Siden af Renault, der har vi HMF, som jo har alverdens kraner. Ikke engang tør at prøve at sige noget om. Så er vi kommet ind i hal F, som er varebiler og værkstedstilbehør. Har vi blandt andet sådan en sej fold-ud lastbil fra Goodyear. Det er også herinde, at årets varebil bliver kåret torsdag kl. 14. Her i hal F, der kommer Ford til at være med deres varebiler. Og så kommer Ejner Hessel til at være her, så kommer Maxus, KGM og mange flere. Så er vi kommet i hal L, hvor man kan finde værkstedstilbehør og reservedele. Det er der nogen, der kan sige noget klogt om. Så er vi kommet i hal K, hvor der man finder drivmidler og så selvfølgelig hovedscenen. Konferencer og debatter, podcast, interviews and so on. Og der er selvfølgelig også dæk herinde, det glemte jeg at sige. Så er vi kommet over i hal M, hvor der er opbygninger og trailere. Her kan du blandt andet finde MTDK, Lastas og Savo med deres kæmpe stand. For at komme over til veteranlastbilerne ved Convoy Body, så skal du lige gå ud af hal M. Og lige her har vi hal Q. Herinde har vi simpelthen alle veteranlastbiler. Og jeg kan faktisk et par fun facts lige om den her. Det er den ældste, der er med. Fra 1929. Jeg kørte den rundt med mælk om bag i. De kommer i alle størrelser over. Store, små, midt imellem. Så er vi kommet i hal G, hvor der er opbygninger og tanke. Blandt andet Palfinger. Der har vi VM Tarm, også har nogle kæmpe tanke med. Hal H, som er dansk persontransport, også kaldet busser og taxi. EM-bus, den er åben. Nej. Herinde kan man finde busser fra blandt andet Yutong, Mercedes, VBI Group. Og her kommer der til at være en masse busser, det må man lige tænke sig til. Og Mercedes-busser, det har vi hende, alle siger, lyder som. Kom ind i hal J1, hvor vi har alle brancheorganisationerne. Og det er DTL, ITD, 3F og ATL. Det var mange bogstavskombinationer. Kom ind i hal J2, hvor Volvo står. Der har fundet Europas sikreste lastbil. Altså noget, man gerne vil køre i. Så har vi jo Gullagers lastbil. Jeg har også hørt en fugl synge om, at Trucker Podcast, de kommer forbi Volvo lørdag kl. 9.15. Hal J3, hvor der primært er IT-systemer, softwaresystemer, noget med noget flådestyring. Så vi også Dekra, som tilbyder uddannelse inden for transportbranchen.